Vi har netop hædret nogle få af de mange tusinde studerende, som hver dag yder en helt særlig indsats for at nå deres faglige mål. Derfor er det kun passende, at vi nu også hylder en af de mange, der inspirerer, udvikler og udfordrer de studerende. Aarhus Universitets Jubilæumsfond uddeler hvert år den pædagogiske hæderspris til en underviser, som går nye veje for at styrke uddannelserne. En underviser, der i særlig grad har påtaget sig et ansvar, ikke bare for at udvikle den enkelte studerende, men også for at udvikle rammerne om de uddannelser, vi tilbyder her på stedet. Dette års pædagogiske hæderspris går til lektor ved Institut for Økonomi, Christina Risum Jespersen. Og Christina, vil du slutte dig til mig? Kære Christina, uddannelsesudvikling har været et nøgleord for dig i hele din ansættelse på Aarhus BSS. Allerede i 2009 modtog du den første hæder, da du blev valgt som årets e-learningsunderviser på Aarhus Universitet. Netop brugen af medier og teknologi i undervisningen er et område, som du har arbejdet stærkt for at udbrede på Institut for Økonomi. Her har du som uddannelseschef lanceret en række pilotprojekter om anvendelsen af IT i undervisningen. Blandt andet har dit arbejde med de grundlæggende metodekurser været med til at styrke indlæringen hos de studerende på allerede første semester. Du har i dit arbejde udvist stor forståelse for, at teknologi ikke er et magisk one-size-fits-all-tiltag, men at teknologien skal tilpasses det faglige indhold i de enkelte fag, og at man hele tiden skal være parat til at evaluere og justere de redskaber, man anvender. Samtidig ved du, at læring ikke kun sker i auditoriet, men også før og efter undervisningssessionerne. Dit store arbejde kommer både dine kolleger og dine studerende og samfundet til gavn. Det er mig derfor en meget stor glæde at kunne overrække den pædagogiske hæderspris, og mange tak for indsatsen.